Hvis du hører dette, så er du på vej ind i et andet univers. En verden, hvor Justin Bieber bliver kærester med piger fra Vejle, og Harry Potters seksuelle eskapader er lige så kendte som hans trolddom. Et univers, hvor det kun er fantasien og grammatiske evner, der sætter grænsen for, hvad der kan ske. Inde i en gammel fjernbetjening, derinde hvor batterierne normalt er, omgivet af krimier, fanfiction og noveller, sidder Jan og Jannik, to gode venner sat i verden for at læse alt dette højt for dig. For evigt. God dag og velkommen til Sløjtlæsning, en højtlæsningspodcast med dine venner, Jan Varborg Hansen og Jannik Dahl Pedersen. Det er mig. Ej, yes. Du god, Jan. Ja, du mærke til, at jeg sagde venner? Ja, jeg lagde godt mærke til at være der. Ja, velkommen til vores første afsnit uden for Podimo-netværket. Ja. Det her, det er jo sådan noget uden for sæsonen. Vi laver bare et afsnit, halløj. Ja. Mig og Jan har bare lyst til at lave noget. Nu kunne vi simpelthen ikke vente længere med at komme i gang igen. Og en af de ting, som inspirerede mig til, at vi skulle få optaget et nyt afsnit, Jan, det var, at vi var ude til fodbold i forgårs. Det var vi. Og så, da vi er nede for at købe bajer, som vi jo gør, så står der simpelthen en bag kassen, som lytter til sløjlæsning. Ja. Hvilket var fantastisk. Og hun siger, jeg kom lidt sent hen i samtalen. Ja. men jeg ved ikke, sagde hun, er I sløjlæsning? Eller sagde hun, er det? Jeg står og smiler til jer, fordi jeg hører jeres podcast. Nå, det var derfor, hun stod og smilte. Ja, ja. Okay. Nå, det var det, hun sagde. Ja, det er det, hun sagde. Fordi vi nåede lige at stå og snakke. Hvorfor, altså, fordi hun stod ligesom... Vi stod i en kø til at købe bajer. Ja. Og så stod hun hen med en kasse, hvor der ikke var nogen kø. Ja, præcis. Og så sagde hun ikke noget om, at den var åben eller noget som helst. Og så lige så der en råber, herovre, hvis I bare skal have bajer. Og så, wow, gik vi derover. Så gik vi direkte over. Ja. Ja. Og så tænkte jeg, at så fik jeg lyst til at lave et afsnit. Ja. Sammen med dig, Jan, fordi det synes vi er hyggeligt, vi også snakker om, vi skulle komme i gang igen. Vi kan simpelthen ikke undvære det. Nej. Men det, der så er det mest naturlige i verden, det er jo at læse en Kasper Dolberg fanfiction. Yes! Det er det, vi nemlig har fundet ud af. Det var også en af grundene til, at vi begyndte at snakke om at lave flere afsnit, det var, at vi simpelthen har fundet ud af, at fodbold og håndbold er blevet en kæmpe ting. Det er en fanfiction-ting nu. Det er blevet en kæmpe fanfiction-ting. Ja. Så nu kaster vi os over noget Kasper Dolberg. Og for dem, der ikke lige ved så meget om fodbold, Jan, hvem er så Kasper Dolberg? Jamen, Kasper Dolberg. Dolberg, han er jo, hvad hedder det, landsholdsspiller. Han er angriber. Ja. Han striker. Blond ligger mand. Blond ligger mand. Han er 24 år gammel. Ja. Hvilket jo er perfekt sådan fanfiction præcis, alder. Ja. Og en rigtig lyshøjet Flottenheimer. Ja. Og jeg kan huske, at vi er ude og se kampen. Ja. Vi sidder på anden række, hvilket er ret sindssygt. Vi sad meget tæt på. Og så på et tidspunkt, så kommer... altså, man kan næsten ikke se noget. Nej, man sidder meget lavt. Man sidder nemlig meget lavt, så man sidder sådan ikke rigtig kan se sådan halvdelen af banen, på grund af, at der er sådan en bande-ting. Altså, ligesom sådan noget indendørs fodbold. Ja. Og så på et tidspunkt, så kommer Kasper Dolberg så over og skal tage et indkast over ved os. Og så er vi begge to bare sådan helt... Han er fandme lækker. Wow! Ja, så vi forstår godt fascinationen. Vil du læse den meget korte synopsis, som er skrevet til den historie, som vi har valgt? Ja, det kan jeg godt. Der står, Kasper Dolberg fanfiction med masser af spice. Ja. Blinkesmiley. Og så står der ikke mere. Og så skulle der jo faktisk rigtig mere til at overtale os til at læse hele den her historie. Vil du ikke tage det første kapitel? Jo. Kapitel 1. Jeg ser ned af mig selv, selvom jeg udmærket godt ved, at jeg ligner lort. Mine bukser er afslappede, og t-shirten er oversized. Hvis jeg ville... Jeg antager en pige. Ja, måske, ja. Hvad er forskellen på oversized og afslappet? Ja. Er der en forskel? Ja. Stressende oversized. Ja, mine bukser er stressede, og min bukser er stressede, og min t-shirt er oversized. Hvis jeg ville, kunne jeg sikkert godt have stylet det, men jeg magtede ikke, da Mikkel sagde, at vi skulle afsted. Jeg fortryder ret meget, at jeg ikke brugte bare lidt længere på mit udseende nu. Du sagde ikke, at alle andre også kom, visker jeg på for Mikkel hårdt i siden. Oh, tror du, det er Mikkel Damsgaard? Det tror jeg bestemt. Er det Mikkel Damsgaard? Ja. Nå. Hvad havde du regnet med, Marie? Jeg sagde, at jeg skulle til en særlig træning. Og det er det. Mm. Han er lige ved at grine, men holder det i sig, fordi han nok godt ved, at jeg ville slå ham ihjel, hvis han startede. Kasper Dolberg smiler til os. Om det er Mikkel eller mig, det er ret imod, er svært at sige, men jeg kan mærke en varme brede sig ud i hele kroppen. Mm. Hey. Kasper kommer gående hen imod os. Men nu er det kun det er mig. Det er Michael. Ja, det kan så godt være, det er Kasper Michael. Ja. Men nu er det kun mig, han snakker til. Mikkel er i gang med at lægge sin taske på en bænk og løber derefter over mod nogle af de andre, der står og snakker. Jeg vidste ikke, du kom i dag. Kasper smiler og ser lidt væk, mens en diskret rød farve breder sig i hans ansigt. Især på næsen. Ja.
Vi har efterhånden set hinanden en del. Ej, det må være Dolberg, ikke? Det må være Kasper Dolberg. Nå, Kasper Dolberg, ja. Han har det også med at blive meget rød i ansigtet. Vi har efterhånden set hinanden en del gange, eftersom min storebror spiller på holdet med ham, men vi har aldrig rigtig snakket bare os to før. I lige måde smiler jeg og forsøger at lægge armene over kors, så han ikke skal se for meget af den grimme bluse, jeg har på. Marie. Han tøver lidt, inden han fortsætter. Du ser virkelig godt ud. Kasper smiler forsigtigt til mig på en lidt genert måde, der ser vildt sød ud. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, så i stedet smiler jeg stort over hele ansigtet. Kom nu, Dolberg, vi skal træne! Det der, det kan vente til senere! Julemands stemme ødelægger den gode stemning. For første gang også i verdenshistorien nogensinde. Ja, der er mange. Ja. Men jeg er ret sikker på, at det ikke er sidste gang, vi snakker sammen i dag. Mm. Vi ses bagefter. Det der kan vente senere til senere. Ja, ja, vi har et VM, der skal vindes. Ja. Du ved ikke noget fjas før VM. Det er reglen. Satans. Jeg har brug for, at I er koncentreret. Du må ordnere efter lodtrækningen. Ja, ja. Men så først vi ser efter en gang. Hvor lang tid var det, Mosellum? Så jeg ville sådan, du ved, virkelig bare etche dig selv. Ja, ja. Altså sådan, det plejer jeg at gøre. Det gjorde jeg dengang, jeg spillede. I ugevis. Etche, etche, etche. Jeg vil etche mig selv i ugevis. Kasper Etche Julemand. Det er derfor, de kalder mig det. Ja, det gør jeg selv. Hvad så etche? Hvad så etche? Vi ses bagefter, ikke? Når jeg lige spørger, inden han sætter løb. Jo, råber han på vej hen mod de andre. Med et suk sætter jeg mig på en bænk, hvor flere af de andre har lagt deres tasker. I starten kigger jeg lidt på min telefon, men så det er som mine om... tasker på bænken. Her. Lige ved siden af. I starten kigger jeg lidt på min telefon, men det er som om, der hele tiden er noget, der distraherer mig. Flere af de andre på holdet er rigtig flinke, men det er bare som om, der er noget specielt ved Dolberg. Han er kommet hjem hos os i en del år efterhånden, fordi Mikkel og ham er gode venner. Det er ligesom om, altså alle på holdet er flinke. Men det er ligesom om, der er noget ved Dolberg, som gør, at han er sådan ekstra flink. Han er ekstra flink. Han er sådan lige lidt mere flink end... Det er nok bare, fordi jeg kender ham bedre i virkeligheden. Det, altså, han er også lækker. Det er ikke så tit, jeg synes, folk, jeg ikke kender, er flinkere end folk, jeg kender. Nej. Altså, jo, Pierre Emil, han er selvfølgelig også flink. Men det er ligesom om, han er ligesom der er noget med Dolberg, som gør, han lige det flinkere på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige. Jeg ved ikke, hvad det er. Jannik Vestergaard, han er rigtig flink. Ja, han er meget flink. Han er meget flink. Han er også en kæmpe flink. Han er kæmpe flink. Det er som om, det først er for noget tid siden, jeg rigtig har fået øjnene op for ham. Hvad er der med Dolberg og dig? Mikkel skubber og griner, mens han famler efter sin drikkedunk. Shit, Kasper er lige bag ved ham. Mikkel har tydeligvis ikke lagt mærke til ham, for han fortsætter med at grine. Hvad griner du af? Dolberg skubber Mikkel og sætter sig ved siden af mig på bænken. Mm. Det er hans taske, jeg har siddet ved siden af, og han finder også sin drikkedunk frem. Kasper sår, hvor der er sveden, men der er stadig et eller andet specielt ved ham. Som om han har sin egen duft. Skal du have et kram? Kasper griner. Han tror bestemt ikke det eneste, der er gennemblødt af sved. No way! Min stemme er ved at eskalere til et grin, mens jeg holder armene beskyttende op foran mig. Alligevel tænker jeg inderst inden, at jeg håber, han vil kramme mig alligevel. Det gør han også. Okay. Vil du have et kram? Nej, tak. Nej. Jo. Please kram mig. Jo, du vil gerne have et kram. Du vil gerne have et. Stop med at flirte med min søster. Mikkel smiler ved synet deres, og Dolberg skynder sig at trække sig væk. Hvad sker der inde med jer to i dag? Kasper kigger væk med et smil på læben. Hvad er det for noget med jer to? Fanden er det for noget, mand? Stop med at flirte med min søster. Mikkel smiler ved synet deres, og Dolberg skynder sig at trække sig væk. Hvad er der egentlig med jer to i dag? Kasper kigger væk med et smil på læben, og jeg kigger heller ikke på min bror, men i stedet ned på mine sneakers. Mikkel griner af os og ryster på hovedet. Vi skal i gang igen, drenge! Julemand råber på drengene, der med det samme rejser sig og skynder sig ud på banen. Jeg rejser mig også, men det er ikke for at løbe ud på banen. Jeg skal lige til at løbe med jeg ud på ikke banen. Dreng. Jeg er jo ikke for at spille fodbold. Nej, for jeg er jo ikke en dreng. Jeg spiller jo ikke på landsholdet. Nej. Det havde jeg da glemt. Lige da han siger, at vi skal i gang igen, dreng, så tænker jeg... Yes. Ja, ja. Smid mig for, dreng, det er sådan, at vi gør. Smid mig foran. Smid mig foran. Spil mig, spil mig. Op i hovedet. Ja. Kasper... Min stemme ryster lidt, men jeg er helt sikker. Da han vender sig mod mig, træder jeg nogle få skridt frem og stiller mig på tæer. Inden jeg overhovedet når tættere på hans ansigt, trækker han mig ind til sig og kysser mig. Det føles som om, vi står sådan i lang tid. Men i virkeligheden er det nok bare et par sekunder. Efter vi har sluppet hinanden, bukker han sig lidt ned og visker i mit øre. Efter træning. Okay, så ikke under træning. Nej. Så du kommer ikke til at bolle mig nu. Ikke her midt i det hele foran julemand. Spil ham! Spil ham! Han ligger boller. Spil ham! Jeg er i gang. Jeg er i gang. Jeg kan ikke hurtigere. Spil mig. Okay. Kapitel 2. Nogle af trænerne står på banen og snakker, og hver,
og snakker hver især med et clipboard i hånden. Men hvad siger du? Hvad siger du? Okay? Giv mig nogle svar. Så giv mig nogle svar. Hvad er det, hvad er det, jeg forstår sige? Ikke, hvad der står på. Kasper Juhl, man spørger hele tiden, men jeg synes, jeg ved ikke. Så sig nu til mig her clipboard. Men alle spillerne er gået i bad. I hvert fald alle, undtagen Kasper. Du burde gå ind til de andre. Du burde gå ind i bad til de andre, mumler jeg med et smil på læben. Jeg kan fornemme på Kasper, at han er forpustet. Men det har vist ikke så meget med træningen at gøre. Det er fordi, han er liderlig, Jan. Ja, han kan næsten ikke være sig selv. Mm-hmm. Men der er alligevel ikke nok brusere til alle, så... Kasper smiler og kigger mig i øjnene. Jeg står presset op af bygningen, der indeholder et helt fodboldhold, der er i bad. Jeg skal ikke komme til at der på mig nu. Kaspers krop bliver automatisk presset ind imod min, i det han læner sig frem og lægger hænderne om min nakke. Kysset starter først med bare at være hans læber, der strejfer mine. Men det bliver bare ikke ved med at være sådan. Langsomt skiller først hans læber sig, og derefter mine, men uden kysset ophører i mellemtiden. Ja, forstår du, hvad der sker, Jan? Han lægger billet ind. Det gør han. Skal jeg køre dig hjem? Spørger han forpustet efter lidt tid. Langsomt trækker han sig lidt væk og griber ud efter sin sportstaske. Hvad med dit bad? Spørger jeg smilende og følger efter ham, i det han begynder at gå imod sin bil. Fuck det! Han griner, i det bilen bliver låst op, og han smider sin taske ind på forsædet, inden han underligt nok lukker døren igen. Jeg tror, det stinker ind den bil. Ja, det tror jeg også. Smider bare sine sure sokker i sin træningstaske. Fuck det bad. Fuck det bad, man. Jeg stopper med at gå i bad for langt. Siden første mål, jeg scorede, har jeg ikke været i bad. Ikke været i bad siden. Nå, okay. Jeg går ikke i bad, før jeg scorer mit sidste mål. Og det ved jeg aldrig, hvornår jeg er. Kunne være i morgen. Kom. Han gør tegn til, at jeg skal sætte mig ind på bagsædet ved siden af ham. I det de to døre lukker sig, trækker han mig ind til sig i et passioneret kys. Jeg nyder følelsen af hans krop tæt mod min et øjeblik, inden jeg trækker mig lidt væk. Er det ikke gået lidt hurtigt? Spørger jeg, og ser på Dolberg lidt nervøst. Jeg er virkelig ked af, hvis jeg har været for meget eller gjort noget, som... Kasper ser helt nervøs ud, og han ligner nærmest en, der er ved at gå i panik. Det er fedt. Han er sådan noget, det er sådan noget PR-relations, ja. Sådan, du ved, der er en, der tak. Så bare så bakket. Altså, hvis du er i en situation, der er en... Hey, du må fandme undskylde til at gå for stærk. Hvorfor du låst døren? Fordi jeg skal snakke med dig! Jeg skal lige nå at snakke med dig, du løber. Hvorfor skulle jeg løbe? Hvad nu, jeg skal sige? Det var ikke mig. Det var ikke mig. Jeg er fuld! Du spiller fodbold. Nej, undskyld, siger jeg hurtigt. I det, jeg har færdiggjort den sidste del, ligger jeg mig ned, selvom der ikke er specielt meget plads. Det er fedt det der med, at han er sådan... Nå, men jeg håber ikke, at... Lige ned. Ja, det er fedt det der med, at han er sådan... Jeg er virkelig ked af, hvis jeg har for meget eller gjort noget. Og så bliver han sådan helt vildt ked af det. Og så ligesom tvinger hende til at, du ved, wheel ham ind. Ja, og så kan være sådan... Nej, det har ikke været for meget... Det har været mega fedt. Ja. Mere. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det, men det gjorde det. Det var også dumt sagt. Ja, det var også dumt, der var. Jeg synes jo, det er sådan helt har fedt. Jeg slet ikke. Jeg synes, det er super fedt. Ja, sådan er det. Ja. Nå. Nej, undskyld, siger jeg hurtigt. I det, jeg har færdiggjort den sidste del, ligger jeg mig ned, selvom der ikke er specielt meget plads. Kort tid efter læner han sig ned over mig og kysser mig på panden. Efter lidt tid finder vi en god måde at ligge på, hvor hans krop er mast ind mod min, da han ligger oven på mig. Det er ikke længere bare kys på panden og forsigtige kys, der bliver udvekslet. Jeg kan mærke, at Kasper er virkelig ivrig, så jeg lader ham gøre, hvad han finder naturligt, og følger bare med. Super. Slut. Slut. Det føles, som om der kun er gået 2 minutter, da nogen åbner døren. Men det føles, som om der kun er gået 2 minutter, men Kasper han siger, der er gået en hel time. Der er gået vildt lang tid. Jeg forstår ikke, hvorfor han skulle have mit ur, inden vi startede. Lige kig lige væk. Hvad dag tror jeg, det er i morgen? Og så bollede vi bare ja, så bollede. I 36 timer. Ja, det var bare mega fejt. Og det var bare sådan, du ved, når man er sammen med Dolberg, så er det bare, det går bare sådan. Det er hurtigt. Jeg nåede ikke engang, at det blev mørkt og lyst igen. Nej, det gik bare så stærkt. Det føles som, at det kun er gået 2 minutter, da nogen åbner døren. Selvfølgelig er det Mikkel, der leder efter os begge to. Hvad laver I? Wow! Mikkel ser pludselig vred ud. Han har ikke set os kysse, men fornemmede han ikke, der var noget mere tidligere. Seriøst, Kasper. Du snæver med min søster på bagsædet af din bil. Mikkels øjne lyner, og der går ikke lang tid, før både Kasper og jeg er ude af bilen igen.
Sorry, bro. Jeg troede, du var okay med det. Kasper kører en hånd igennem sit hår, mens han ser undskyldende på mig, bror. På mig? På mig, bror. Bror. Det er fedt det der med, at han lige kører hånd igennem håret. Det tror jeg, han gør ret tit. Ja, det Kasper Dolberg, han er sådan helt, ah, jeg er fandme godt nok. Ja, fuck, hvor har du taget opvasken, Kasper? En god en. Hvorfor skal du score 16. sæsonmål? Hun er min lille søster, siger Mikkel Bredt. Kom, Marie, vi tager hjem. Langsomt går jeg over mod Mikkels bil, imens jeg diskret laver tegn til Kasper, om han skal ringe til mig. Ja, jeg smutter med hjem nu. Ring til mig. Hun er min fucking søster, mand. Du holder bare fingrene væk. Ring til mig. Ring til mig. Diskret. Kapitel 3. Jeg kan mærke en vrede blusse op i mig, mens vi langsomt kører hjem. Mikkel og jeg har altid haft et virkelig tæt forhold til hinanden, så da vi begge to ikke magtede at bo hjemme, fandt vi en lejlighed sammen. Det meste af tiden er det rigtig hyggeligt, det meste af tiden. Mest af alt har jeg lyst til at slå ham, men det kunne godt resultere i noget rigtig grimt for os begge to, så det lader jeg være med. Hvorfor skal du bestemme, hvem fuck jeg skal være sammen med? Spørger jeg vredt i en høj tone. Mikkel kigger engang på mig, men sukker bare ryster på hovedet. Fordi min lille søster ikke skal date min bedste ven. En ting er, at I flirter lidt med hinanden, men det er noget andet, at I ligger på bagsædet af hans bil, mens I kysser. Mikkel råber den sidste del, men han ser kun på vejen foran os. Så du tror ikke, hvor hans fingre var? Det er sjovt, fordi Mikkel han er sådan en lille... Ja, han er sådan en lille dude. Ja. Sådan... Men det, som datter og lille søster må være tilsvarende mindre. Ja, det må hun så være. Er du vred på mig? Spørger jeg stille, efter at der er gået et lille stykke tid. Jeg ser ned, mens jeg piller ved en neglerod, der sidder løst. Det gør ondt. Og man kan også ane en lille plet med blod, men jeg fortsætter alligevel. Jeg trækker den hele vejen op. Men jeg fortsætter alligevel. Indtil der følger hår med. Jeg finder ud af, det er en syning i mig. Åh, jeg kom, jeg ser, den vælter hø ud af mig. Åh, oh, nej. Ja, vi har adopteret dig fra en fugleskramsfamilie. Du er fugleskramsel. Du har været fugleskramsel hele tiden. Det er også derfor, I ikke kan være sammen. Du er et fugleskramsel. Ja, du er fugleskramsel. Og han er striker. Det går ikke. Det går ikke. Han har en kæmpe karriere foran, så prøv at tænke sig at finde ud af. Men nu hvis der opstår en gnist. Ja. Det bliver frygteligt. Det er så god. Skal der ild i dig. Puff, så er du væk. Ho, siger det. Ja, ja. Så er du væk. Nej, svarer han i træt tonefald. Men jeg er sur på Kasper. Jeg forstår ikke, hvad han vil med dig. Jeg skal lige til at blive fornærmet, men så fortsætter han. Du er pisse sød og klog og smuk. Men hvorfor lige nu? Han har haft chancen så mange år, og så er det først nu. Han har ikke engang fortalt mig noget om det. Mikkel ser faktisk mere ked ud af det nu, end han har haft chancen i så mange år. Hvorfor så nu? Ja. Fordi jeg lige er blevet 18. Jeg er lige blevet 16. Det har nok noget med det at gøre. Ja. Han har kendt mig, siden jeg var 8. Han har kendt mig, siden du var 9. Altså, hvorfor fanden går han ikke dengang? Hvorfor ligger han ikke billet ind? Ja, ja. Hvorfor han ikke lige over dengang, han til din 5 års... Der var det dengang, hvor du sad på skuddet. Han var meget god. Ja, han kom bare og sagt dips, ja. Og så bare... Og så bare musten ind om nogle år efter. Ja, ja. Efter han sagt dips. Mikkel ser faktisk mere ked ud af det, end sur nu. Mm. Og jeg får næsten lyst til at give ham et kram. Tror du ikke bare lige, du skal have snakket med ham? Siger jeg stille og giver hans skulder et klem. Ring til ham, når vi kommer hjem. Noget af det fede ved den lejlighed, vi bor i, er, at der er en parkeringskælder, som det kun er folk fra huset eller gæster. Fuck, hvor sejt, Jan. Ja. Super sejt. Super sejt. Eller gæster. Der må bruge. Så slipper man nemlig for at køre rundt i evigheder for at finde en plads. Det er fedt, det er sådan, du ved det. Det er fedt, det er, det er en, der skriver fanfiction, der ja. Er sådan, hvad vil være det sygeste? Sin egen parkeringsplads. Ja, sin egen. Wow. Wow. Ej, det ville være fedt. Tænk, hvis jeg ikke skulle køre rundt i 10 minutter. Og lede efter en parkeringsplads. Ja. Mikkel fumler lidt med nøglerne, inden vi går ind i lejligheden igen. Jeg tager altid min sko af i entréen og går ned i min del af lejligheden, hvor jeg har et skostativ. Mm. Vi deler selvfølgelig altanen, bad og toilet. Og men ikke toilettet. Men ikke det toilet. Er kun Mikkels. Det er kun Mikkels. Mikkel, han har rigtig dårlig mave. Men ellers har vi alligevel formået at dele den ret godt op. Jeg kan godt lide det på den her måde, for jeg har fået den rigtige stue som mit værelse. Og stuen var det største rum i lejligheden. Mm. Og der er også køkken i min... på mit værelse. Og entréen er også mit værelse. Ja. Så jeg har fået... Der er så en lille kogeø lige ved siden af min seng. Altanen er så inde på Mikkels værelse. Ja. Ja, ja. Men det er så halvdelen af min. Jeg smider mig med et suk på sengen med min telefon. Hurtigt finder jeg min brors private Instagram-profil. Mikkel oprettede den for at have en profil, venner og familie kunne følge med i, og så den officielle mere til fans og andre fodboldinteresserede. Fans af andre fodbold. Jeg er ikke rigtig fan af ham, men jeg er bare interesseret. Jeg følger Mikkel Damsgaard alligevel. Men du ved, jeg kan godt lide fodbold, så det er lidt svært ikke at følge. Jeg følger alle fodboldspillere. Jeg følger alle fodboldspillere. Nogensinde. Tænk så, jeg tror, der er en eneste profil, der er det. Jeg følger bare alle. Et menneske, der følger alle fodboldspillere. Jeg ved, at der er en profil, der hvis ting er, om den kan få et like fra den officielle
fodboldklub. Ja, okay, så skriver en kommentar som sådan, hey, liker FC Bayern. Ja. Kommentar. Ja, ja. Og så får den, og så reposter den, hver gang den har fået et like fra en officiel fodboldklub. Det er smart. Jeg ved ikke, om det, men det er også et mærkeligt liv. Ja, men man kan vel godt bygge op sådan, at så en gang imellem, så laver man sådan noget, hey, køb den her stjernenatsprojekt. Nå ja, ja, altså, det, ja, ved, ja, det er rigtigt. Sådan noget lort. Ja, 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 klart. Der er et par billeder med Kasper. Jamen, du er rask. Jeg får en mærkelig prikkende fornemmelse i kroppen, mens jeg betragter billedet. Han har også tagget Kaspers private profil, som jeg faktisk følger. Det sidste billede, han har lagt ud, er ham på en mark, der er ved at dø af grin. The laughing field. Han er ikke skæv, nej, siger han. Nå, jeg tænkte, det var marken, der griner. Nå, okay. På en mark, der er ved at dø af grin. It's too funny. Ja, det er fordi, tre lever en rigtig god vinter, men en dårlig, dårlig sommer. Så nu er vi ved at dø af grin. Det er et ret sødt billede. Hvorfor smiler du sådan der? Mikkel står i døråbningen. Hvad mener du? Spørger jeg forvirret. Du ser næsten helt uhyggelig ud. Mikkel griner, indtil han får en pude i hovedet. Han har også sin telefon i hånden, så han har sikkert allerede snakket med Kasper. Jeg har snakket med Kasper. Det er fint, I gør bare jeres ting. Men Marie... Han tøver, som om det er noget dårligt, der skal til at komme ud af hans mund. Han sagde, han ikke ville have mere end det. Det virker så åndssvagt, for vi har kysset én gang, men det virkede bare, som om vi begge to var klar til noget mere. Det han sagde om, at jeg så godt ud, eller den måde, han kyssede mig på, han sagde, jeg så godt ud. Ja, den måde, han sagde, jeg så godt ud. Jeg ville mere end at kysse. Det var ikke så meget det der med, at han sagde, jeg så godt ud. Det var mere måden, han sagde på. Ja, med det, man lå og pressede sit skaft op af mig. Ja, der fik mig til at tro, at han faktisk ville noget mere. Lille bitte skaft. Ja, troede, han ville noget mere. Det er ikke gået op for mig, at jeg græder, før Mikkel sætter sig ved siden af mig og lægger en arm rundt om mig. Det er sådan, Kasper er sådan, hey, forresten, jeg synes, det var mega fedt, min lille søster, sådan, jeg vil gerne have, at vi med at se sådan noget. Men kan du ikke sige til hende, at jeg kun gider kysse med hende? Ja, jeg vil kun kysse med hende. Jeg vil kun kysse med hende. Altså, jeg gider kun at snakke med hende. Alibi noget, han siger til Mikkel. Mor, ja, jeg vil, ja, det er fint, jeg vil ikke mere med hende. Ja, ja, præcis, ja. Jeg synes, det er fedt at være sammen med hende, men jeg kommer kun til at snakke med hende. Ude i en bil alene. Ja. Måske du ved sådan, hvor jeg har lagt sædet ned, og så ligger ovenpå hende, ja, og kysser hende. Og kysser hende. Og så stopper vi. Men ikke med. Ikke med det. Ikke med det. Ikke med det. Ikke med det. Hvis jeg begynder at mærke, der sker noget syd for grænsen. Jeg stopper bare. Du stopper. Så trækker jeg mig. Jeg lader mig skifte ud. Ja. Så må Pia Emil. Sætter mig ud på bænken, ja. Og så må hun selv spille færdig. Ja. Det er ikke gået op for mig. Ja, ja. Før Mikkel sætter sig ved siden af mig og lægger en arm rundt om mig. Hey, vent og se, hvad der sker, siger han ned i mit hår, mens han holder om mig. Følelsen af, at han passer på mig, er virkelig rar. Kasper bor ikke særlig langt væk, så jeg kunne godt gå over og snakke med ham, men jeg magter ikke mere. Kan du virkelig godt lide ham? Spørger Mikkel til sidst, efter han bare har givet mig lov at græde lidt. Ja, siger jeg stille og ligger mig op af ham. Han er bare både virkelig sød og virkelig lækker på én gang. Mm. Og så sagde han bare en masse søde ting til mig under træningen. Ja, ja. Men vi har jo kun kysset én gang, så jeg er jo ikke sikker. Jeg hvisker nærmest. Jeg kysser to gange. Min stemme er i hvert fald meget lav. Jamen, jeg tror, min en session. Ja, okay. Jamen, det var først, det var både før træning og efter træning, de snad. Ja, der var lige en halvleg. Ja, ja, det var en lille halvleg. Jeg ringer til ham og spørger, om han vil komme herover. Mikkel kigger på sin telefon. Shit, klokken er mange. Skal vi ikke bare bestille pizza? Den klarer du ikke. Den klarer du ikke. Den klarer du ikke. Den klarer du ikke. Han blinker til mig, men jeg tager så telefonen op til øret og går ud for at snakke med Kasper. Mm. Når det er hende, der siger, jeg ringer til ham og spørger, om han vil komme. Ja, ja. Kapitel 4. Jeg kan kort høre Mikkel snakke med Kasper, inden der lyder skridt ud i gangen. Det er Vestergaard. Ja. Ja. Gadunk. Jeg kan høre skridt. Gadunk. Jeg kan høre skridt ud i gangen. Jeg forbereder mig mentalt på, altså for folk, der ikke ved det, så er det fordi, at Vestergaard, han Vestergaard har en kæmpe hammer. Så er det derfor. Siger man. Siger man. Har vi hørt. Jeg forbereder meget mig tæt på banen. Ja, det gjorde vi. Jeg forbereder mig mentalt i de 2 sekunder, jeg har til rådighed, inden døren forsigtigt bliver åbnet. Man kan nok stadig se, at jeg har grædt. Fuck det. Hej. Han ser ned i gulvet, som om han ikke har lyst til at se på mig. Er du okay? Spørger han stille, og står lidt akavet midt i lokalet. Hurtigt gør jeg tegn til, at han skal sætte sig på min seng. Det er sådan, hvad til. Hey, du skal sætte dig på min seng. Land her. Det må være sådan noget, hvor man sådan... spørger han stille, bla bla bla. Hvis du ikke vil have mere, er det fint. Men kan du ikke bare sige det nu, så jeg ved det? Jeg har fået ro på mig selv nu. Jeg har sagt nu, det til din bror. Men selvom han sikkert ikke kan høre det, ryster min stemme. Jeg beslutter mig for, at jeg ikke ville græde mere, da Mikkel ringede til ham. Pludselig bliver jeg vred over mig selv. Hvorfor skulle jeg gøre Mikkel ked af det på den måde?
Han er den, der passer mest på mig i hele verden. Jeg kan virkelig godt lide dig, men det er bare virkelig hårdt at være kærester med en professionel fodboldspiller. Jeg vil ikke gøre dig ked af det. Det sidste siger han, mens han stryger mig over kinden. Min bror er professionel fodboldspiller. Jeg tror lige, jeg klarer den. Smiler jeg, mens jeg indeni tænker, kærester? Jeg kunne blive kærester med Mikkel for at bevise det overfor. Ja. Det slet ikke er så bævligt. Det hele er gået så stærkt. Hvad nu, hvis det her ikke er det rigtige? Så kommer jeg i tanke om, at jeg har kendt ham i en del år efterhånden. Kasper griner og ryster generet på hovedet. Skal vi ikke bare lige tage den med ro lige nu? Så se tiden an, før vi gør noget. Det er hende, der spørger. Undskyld. Ja. Skal vi ikke bare lige tage den med ro lige nu? Se tiden an, før vi gør noget. Spørger jeg forsigtigt. Jeg vil virkelig ikke gøre ham ked af det. Men jeg tror ikke, der er nogen af os, der er klar til at forpligte os til noget. Jo, det lyder meget godt, siger han. Men han ser alligevel skuffet ud. Pis. Jeg vil jo netop ikke gøre eller sige noget, der kunne sove ham. For at vise ham, at jeg stadig godt ved noget med ham, fjerner jeg først hans hånd fra min kind, inden jeg langsomt lænder mig frem og kysser ham. I starten er det bare vores læber, der mødes, men efterhånden bliber kysset mere intenst. Bliber, det er fliber. Ja. Okay, så er der ikke mere at skrive i dag. Så nu gider jeg ikke at skrive. Den her historie, den er klam. Kæft, den er ulækker. Hvad fanden er det for en liderlig psykopat, der har skrevet den historie? Fuck, ulækker. Jeg synes, at Kasper Dolberg er mega ulækker. Ja. Men nogle gange, så griber den mig. Ja. Og så kan jeg ikke lade være med at skrive. Det er også det dumme ud af hjemmeblad. Men Kasper Dolberg er forsiden. Ja. Kan du så jeg komme stod med? På forsiden, alle hemmelighederne er afsløret. Ja. Det var så frækt. Det kan ikke lade være. Vilde dumme. Træningsplan. Spiser kun gulerødder. Fuck, hvor sindssygt. Med hvilken ende? Nå, bliber kysset mere intenst. Hans læber skiller sig og tvinger mine til at gøre det samme. Langsomt lægger han mig ned på ryggen i min seng og trækker ham så ned, så han ligger ovenpå mig, ligesom tidligere i bilen. Du ved godt, Mikkel er hjemme, ikke? Kasper trækker sig lidt væk og ser på mig. Vi er begge forpustede af det intense kys. Mumler jeg og trækker min t-shirt over hovedet. Indenunder har jeg en sort BH på med blonder. Jeg takker fortids mig for at have taget den på i morges. Hun hænger så med spøgelser over sengen. Det var så lidt. Ja. Det var godt tænkt, ikke? Ja, jeg synes, det er vildt det der med, at hun har været sådan. Nå, men jeg skal lige med min bror til træning. Tag lige nu fra Donald Trump. Men han ved alt. Bare lidt. Ja. Jeg takker fortids mig for at have taget den på i morges. Kasper følger mit eksempel og tager også sin bluse af. Han har også en blonde BH på. Han ser også godt ud uden tøj på, kan jeg konkludere. Også godt. Shit, du ser godt ud. Han har hævet sig over mig og ser nu på mig. Ti stille og kys mig. Jeg når kun lige at udtale det sidste ord, før hans krop bliver presset ind mod min igen. Han tørboller bare. Ja. Der går ikke lang tid, før han trækker sig lidt væk igen. Men ikke for at tage min t-shirt på igen. Ikke for at tage sin t-shirt på igen. Hans kys bevæger sig fra min mund, ned på min hals og videre hen over brystet. Da han går ned til mit hofteben, ser han genert op på mig for at få lov til at fortsætte. Nu bliver det lidt spicy igen. Jeg nikker og smiler til ham, så han forstår, at han ikke behøver at være bekymret. Gør, hvad du vil, mand. Du køber. Forgrib dig på mig. Det er en friløber. Ja. Jeg nikker og smiler til ham, så han forstår, at han ikke behøver at være bekymret. Langsomt trækker han mine bukser ned over hofterne og videre ned, så jeg til sidst kun har undertøj på. Endnu en gang sender jeg mine bedste hilsner til mig, der tog matchende undertøj på i morges. For ellers ved jeg, at han havde vendt om i døren. Ja. Hov, de er røde. Hov. Hvad fanden? Har du ikke fået vasket, eller hvad, hvad er der galt med dig? Når du sådan en, der ikke vasker tøj, eller hvad? Er det her okay? Spørger han forsigtigt, og lader en hånd glide igennem håret. Jeg nikker igen og sætter mig op. På ens underbog. Ja. Er det okay? Jeg har ikke set, det stikker sådan igennem. Jeg nikker igen og sætter mig op. Langsomt læner jeg mig lidt frem og begynder at trække hans shorts ned. Efter lidt tid klarer han den sidste del selv og lægger mig ned på ryggen med ham oven på mig. Shit. Mikkel slår os begge ihjel. Stønner jeg, imens Kasper kysser mig hen over brystet. Fuck det. Han fortsætter, mens jeg lader mine fingre glide igennem hans hår. Men Marie, er du sikker på, at du gerne vil det her? Hans stemme er lav, og han stopper ikke med at kysse mig. Vil du? Spørger jeg. Kasper svarer med en lyd, der både kan være et ja og nej. Skibsyb. Jeg tager det som et ja, griner jeg. Hurtigt fjerner jeg mine hænder fra hans hår og løber mig
og løber mig lidt op, så jeg kan åbne min BH. Løfter skal nok stå. Ja. Så snart hægterne er fra hinanden, gør jeg tegn til ham om, at han skal tage den af. Så er det klart, så kan du bare, wow, tage den af. Hold da kæft. Ja, det fortsætter. Kapitel 5. Ingen af os har tøj på længere. Vi ligger under min dyne og kysser, som om vi venter på et slags tegn til, at der skal ske mere. En form for knallefe. Så er det nu! Så er det nu! Ja! Ja! Giv mig 100 kroner i kontanter. Kom med den der pik, så kan jeg lige drysle dig. Giv mig 150 kroner i mønter. Kom så. Ja. Så I skal huske at betale. Jeg har bragt jer sammen. Ja. Det er fisefeen. Det er fisefeen. Pludselig stopper jeg. Der er noget, jeg har brug for at sige til ham. Kasper! Mm. Hans ene hånd kærtegner forsigtigt min ene bryst. Det er sindssygt, det der med, at hun er sådan, hey, han er sådan, er du sikker på, at du gerne vil det? Han er sådan, ja, helt sikker. Og hun er sådan, er du sikker på, at det er okay? Og så er han sådan, ja, jeg vil gerne. Og sådan, og du ved, hun nikker til ham og sådan kører, og så tager de alt tøjet, og så er de sådan, okay, nu har vi aftalt det. Jamen, jeg mangler tegn. Ja, nej, jeg synes selvfølgelig ikke det. Ja. Ja, han er sådan, hvad? Jeg har ikke det er ligesom om, der er et eller andet, der mangler. Altså, der mangler. Kom til at spille stomme. Wow, hold det op. I er langt foran, slap af. Men så samtidig Oliver, så. Oliver, du er fissefin. Men det der så samtidig, det er, hun så, og så efter de gjorde alle de ting, og du ved, de ligger bare venner på tegn, så er hun sådan, jeg har forresten lige noget. Ja. Det er vildt nok. Du skal have gummi på. Ja. Nej, det er sikkert. Og jeg tror, det er sådan en, du ved, ligesom den der, hvad hedder det, med Marlon Wayans, eller hvad han hedder, ham der, hvor de sådan to, der skal, hele filmen er bare, at de skal finde et rubber. Nej, den har jeg aldrig set. Nej, den er god. Er den det? Ja. Er den det? Ja. Nej, det er ikke. Jeg tror bare, jeg er lidt nervøs. Jeg ser det væk. Med Jamie Foxx, og det er med Jamie Foxx, det er ikke Marlon Wayans. Nej, nej, den har jeg okay. Jeg ser væk. Booty Call hedder den. Booty Call. Booty Call. Ja, men så lyder det som en DVD, jeg har set på. Nej, det var Booty Hole. Ja. Ja, noget helt andet. Men også med Jamie Foxx. Han, han er så god. Han, han kan bare så. Han kan bare alt muligt. Jeg ser væk. Han har sikkert været sammen med mange før i tiden. Bare slap af. Vi gør det forsigtigt, siger han blidt. Er du klar? Man skal ikke sige, vi gør det forsigtigt. Er du klar? Nej. Nej. Han spørger forsigtigt, som om, som om han nærmest er bange for, hvad jeg vil svare. Et kort øjeblik mærker jeg efter. Er jeg klar? Hvad hvis Mikkel komme? Med vi har jo bestilt pizza. Kom, hvis man. Hvad var det, der bestilte? Øj! Nej, det sker ikke, det her. Hvad laver I her? Er det, sker det? Er det, sker det? Hvad fanden? Er det sådan noget, jeg har kun set det på film? Jeg har været hjemme pizzamand, fordi jeg drømmer om det her. Skulle ske, nu sker det for mig. Og det sker, det sker for lille Emilio. Og så er jeg allerede i gang. Det sker for lille Emilio SDVS. Yes. Fuck, den er kassone. Endelig, jeg er klar. Altså en helt melbedækket forklæde, han sagde. Wuff. Puff. Så er jeg klar, så er jeg klar. Det sker det endelig, det sker det endelig. Hvad laver du? Ja, ja, ja. Jeg kommer for at knibe. Du knipper pizza, jeg kniber nu. Jeg har set film. Vi skal da knibe. Ja, ja, ja. Kom så. Det sker det for lille Emilio. For lille Emilio, det sker det endelig. Yeah. Mindst, hvad hvis Mikkel kommer? Med et forsvinder alle tankerne. Hvad hvis Kasper kommer? Ja. Min stemme ryster lidt, men jeg er helt sikker. Hånden, der før lå over mit bryst, flytter sig længere ned. Ja. Okay. Han lyder faktisk også ret nervøs. Langsomt flytter han sig, så han er placeret oven på mig igen. Hans krop, der presses ind mod min. Jeg kan mærke, at mit hjerte slår ekstra hurtigt. Jeg kan lave en Christian Eriksen, kan jeg mærke. Pludselig kan jeg mærke ham inden i mig. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har bare, nu knaller de rigtigt, eller hvad? Jeg har bare Kasper Pink mellem fødderne, og så lige pludselig, så falder jeg bare. Så falder jeg bare. Kan jeg kraftedeme ikke huske en ski bagefter, du? Kan jeg ikke huske en ski, gamle? Pludselig kan jeg mærke ham inden i mig. På en måde føles det helt forkert. Mikkel er jo lige inde ved siden af. I mit røvhul. Nej. Lige inde ved siden af. Men samtidig er det seriøst, det her, jeg vil. Mm. Er det okay? Han ser forsigtigt på mig, som om han er bange for, om jeg skal gå i stykker. Ja, ja, stønner jeg og ser ham i øjnene. Shit, hans hænder er i mit hår, og hans læber strejfer hurtigt mine. Med faste bevægelser rækker jeg op efter ham. Jeg ved ikke, hvorfor, udover en trang til at få ham tættere på. Pludselig så åbnes døren ind til min værelse. Hvad var det der, hvis det var? Emil, Emil!
jo. Det skete endelig. Jeg har drømt om det i 15 år. Det sagde det pizza, ikke? Jeg får drømme. Nå. Undskyld! Jeg ved ikke, hvem der siger det. Det er Mikkel. Nå, det er Mikkel, der siger, undskyld! Mikkel holder en hånd over øjnene, mens han langsomt bakker ud igen. Kasper kigger på mig og begynder så at grine. Vi ligger lidt og kigger på hinanden bagefter. Han er stadig inde i mig. Men han er blevet blød. Ja, kan jeg mærke. Den ligger bare. Den er stadig inde i mig, men den ligger bare. Ligesom sådan en sut. Blød. Sådan en ind i det der vingum, jeg regner. Jeg kan mærke, at jeg sådan lige kan, jeg kan lige stramme rundt om den, men jeg kan trykke på den også. Vi kigger lidt på hinanden bagefter. Hans gråblå øjne er ret specielle. Med et smil putter jeg mig ind til ham. Hvad skal du i morgen? Spørger jeg. Nå, okay, så smiler. Stopper de bare. Han ligger og tænker, nej. Ja. Hvad skal du i morgen? Nej. Hvad skal du først senere, og så i morgen, og så i overmorgen? nej. Men jeg tror, jeg skal spille Call of Duty. Nej, det tror jeg ikke, du skal. Nej, det skal du ikke. Det skal du ikke. Du skal være sammen med mig. Og vi skal se Netflix. Ja, vi skal se Netflix hele dagen. Kender du Sex and the City? Vi skal se de der nye afsnit af Sex and the City. Du ved godt, der kommer en ny sæson, ikke? Ja, jo. Nå, Samantha, hun er faktisk meget nice, men hun er ikke med i den nye sæson. Tag mig med, Emilio. Jeg skal med tilbage til pizzeriet. Hvad skal du i morgen? Spørger jeg, mens jeg smiler. Duften af ham kommer til at være i min dyne i lang tid. Ingenting. Mumler han ned i mit hår. Så sov her, siger jeg og tager hans hånd. Kaspers tommelfinger stryger hen over min håndryg. Vores tøj ligger stadig på gulvet. Men det er lige meget. Du er så dejlig, det ved du godt ikke. Jeg kan nærmest høre hans smil, selvom jeg kan se ham. Jeg smiler også. Det er sådan ret klichéagtigt, at vi allerede kan lide hinanden. Hvor lang tid siden er det, vi kyssede for første gang? Jeg griner, for det virker så åndssvagt. Shh, det var ikke det, vi skulle snakke om. Hold kæft. Hans stemme er lidt utydelig, fordi han mumler ordene ned i mit hår. Hvad skal vi så snakke om? Spørger jeg. Jeg har min t-shirt og trusser på, mens han kun har boxershorts på. Mm. Vi kunne jo starte med... Kasper stopper midt i sætningen. Ved du noget om Call of Duty? Vi mangler en til vores team. Ja. Vi mangler en entry fragger. Kender du? Det tror jeg godt, det kan være. Ja, det kan jeg sikkert godt finde ud af. Kender du Pippi? Det har jeg aldrig hørt om, så det kan jeg nok godt finde det ud kan af. Jeg godt. Ja, kender du Pippi? Sådan noget pis skal du ikke sige på serveren. Du skal ikke sige sådan noget. Du behøver ikke at chatte, du skal meget smide granater. Ja. Vi kunne jo starte med Kasper stoppe midt i sætningen. Så mærker jeg pludselig en hånd, der kilder mig i siden. Stop! Viner jeg og forsøger at slå ud efter ham. Det skulle jeg nok aldrig have gjort, for uheldigvis rammer jeg hans næse. Pludselig løber den lille rød stribe ud af det ene næsebor. Shit. Og han ved, at det er noget. Han har skadet den spiller. Ja. Ej, undskyld, siger jeg. Hvad nu, hvis jeg har ødelagt alting? Fuck. Hurtigt river jeg et stykke toiletpapir rundt i min dynestykke. Ja. Et stykke toiletpapir og rullen, der altid står ved siden af min seng, og begynder at tørre blodet væk fra hans ansigt. Og den står der bare, den rulle toiletpapir, den står bare her. Den står bare her, altid. Altid. Og det gør den, fordi... Og det er ikke, fordi jeg tit har fyr på besøg. Det er, fordi jeg har snot næse. Mm, det er, fordi jeg helt sådan tit har snottet. Ja. Fordi at der nogle gange kommer sæd ud af min næse, når jeg deep throater. Hele det her landshold. Hele her landsholdet. I håndbold. Ej, det er også, det er grimt sagt. Det er grimt sagt, ja. Det er da fint, hvis hun gør det. Ja, ja, ja. Hvis det er det, hun vil. Du gør det bare værre, Kasper griner og overtager papiret, der nu har flere røde plamager. Forsigtigt dupper han blodet væk og folder papiret og putter det i næsen for at stoppe blødningen. Virkelig undskyld, siger jeg. Selvfølgelig skulle jeg slå ham i ansigtet. Mm. Slap af. Det gjorde næsten ikke ondt. Han smiler til mig og trækker mig ind til sig. Det kan godt være, du er lidt klodset, men du er til gengæld virkelig smuk. Han ser på mig med... jeg har totalt meget luft i mig. Han ser på mig med glimtende øjne. Jeg er næsten færdig med kan vi. Ja, ja. Tak. Jeg ser akavet væk. Indeni kan jeg mærke sommerfuglene flakke. Nej, virkelig. Jeg mener det. Han tager fat om min hage og kysser mig. Det er helt vildt sjovt det der med, at de har næsten ingenting at snakke om. Ja. Du ved, det er sådan noget. Hvad skal du lave i morgen? Det ved jeg ikke. Ingenting. Nå, men vi kunne lave... Ingenting overhovedet. Vi kunne knip. Nå, det kan vi godt. Nå ja, det kan vi. Vi kunne jo... Jeg skal da bare en masse ting. Nå. Kapitel 6. Jeg vågner ret tidligt. Hvis det ikke var, fordi det var sommer, ville det nok stadig være mørkt. Så tidligt, Jan. Jeg kan mærke Kaspers arme, der holder krampagtigt fast rundt om mig. Nærmest som han tror, jeg vil smutte, hvis han ikke holdt om mig. Jeg smiler lidt for mig selv. Hans åndedræt virker nærmest meditativt.
på mig, og jeg lukker langsomt øjnene i håbet om at kunne falde i søvn med ham igen. Det er som om øjenlågene. Kun lige når jeg lukker i, før jeg slår dem op på hvid gab. Kasper! Min stemme er panisk, og jeg sætter mig febrilsk op. Ved siden af mig gaber Kasper og ser forvirret på mig. Kasper! Jeg forsøger ikke at ryste for meget på mine hænder, men han kan alligevel se, noget er helt galt, selvom han kun lige er vågnet. Hurtigt får han fat i mine hænder og holder dem mellem mine. Hvad betyder det? Hvad skør der, Marie? Han ser bekymret på mig med store øjne. Han ligner virkelig en, der er bange for at have gjort noget galt. Jeg ville sikkert have syntes, det var sødt, hvis ikke det var, fordi min hjerne koncentrerede mig om noget helt andet. Vi brugte ikke kondom! Nå, vi brugte ikke kondom! Hvisker jeg og ser grædefærdigt på ham. Vi køber bare en fortrydelsespille. Det skal nok gå. Det har jeg gjort 1000 gange. Hey, du skal ikke være bekymret. Jeg smutter en fortrydelsespille i dig, mens du sov. Ja. Jeg puttede dem op i mit pishul. Ja. Og så skød dem op. Men det er ikke den vej. Jo. Det virkede alle gange indtil nu. Ja. Vi køber bare en fortrydelsespille. Det skal nok gå. Hans stemme er lavmæld, og han stryger mig over håret, mens jeg lægger mig ind til hans bryst. Du ser godt ud. Du er lækker, når du går vid. Hans stemme er mild, og jeg kan næsten mærke, hvordan han nærmest har brug for at kysse mig igen. I lige måde. Jeg siger det stille og lukker øjnene. Hvis jeg koncentrerer mig rigtig meget, kan jeg lytte til hans hjerte. Hans mave er veltrænet og solbrun. Shit, han så godt ud, selv med morgenhår. Langsomt trak jeg mig ud af hans favn og kiggede ind i hans øjne. Lige pludselig begynder Kasper at kysse mig. Intenst og virkelig dejligt. Han ligger sig på ryggen og trækker mig ned over ham. Fuck, du er dejlig, stønner han og fortsætter med at kysse mig. Fordi jeg sidder ovenpå ham, kan jeg mærke, at buen i hans boxershorts bliver hård. Du ved, nu var vi alligevel. Buen i hans boxershorts bliver hård. Og jeg sidder ovenpå ham og kan mærke, at buen i hans boxershorts bliver hård. Det fede, det er jo, at nu, du ved, vi alligevel skal... Så kan vi lige så godt... Bare fylde op. Ja, ja, ja. Benzin er mega billigt, så det gælder om at tanke op. Ja, ja, det er nu. Det er tak, nu. Tak. Fyld den helt til randen. Ja, ja. Så det bare drøber ud af. Siger. Det er sådan, du ved, når den siger gynk, så bare fortsæt. Så bare bliver ved. Bliv ved med at sige gynk. Til sidst så bliver den ved. Så går sådan lidt væk fra hullet, og så bliver ved. Og så skal du bare, ja, så hvis den bare siger gynk, så bare træk den sådan lidt ud af. Så kan du få lov igen. Og så en gang imellem, så hvis den overhovedet ikke vil, så bare lige... Og så måske så nogle gange, så også lige gå op og gøre det på foråret lidt. Så det kan være mere hernede, så vi bare gør det ud over foråret. Fuck. Wow. Ja. Oh, det var godt. Nå, jeg ligger bare. Hvor ligger de hen? Fuck, du er dejlig. Jeg bliver liderlig bare her at kysse mig, tænker jeg. Jeg kan også mærke, at hans åndedræt bliver tungere. Det er nærmest helt mærkeligt, at den generede dreng, jeg kender normalt, er den samme, som kysser mig lige nu. Jeg ligger lidt over for Kasper med lukkede øjne. Alligevel kan jeg tydeligt mærke, at han kigger på mig. Bor du alene? Spørger jeg og lægger min hånd imellem os som tegn til, at han skal tage den. Det er lidt ensomt nogle gange. Han taler lavmældt, mens han nusser min kind. Men har du ikke sygt travlt med træning og sådan? Spørger jeg. Mikkel er nemlig ikke så tit hjemme, og især ikke for tiden. Jo, nogle gange, men det er jo også der jeg har mange af mine bedste venner, siger han efter lidt stillhed. Mikkels skikkelse ses pludselig i døråbningen til mit værelse. Han har allerede fået tøj på, og en duft af bacon står pludselig mod min næsebord. Det er fedt, han lavede bacon. Yeah. Også det der med, at det ikke er Mikkel, der står der, men Mikkels skikkelse. Jeg kan bare se sådan en omrids af skygge. Han har lært af sin fejl. Ja. Mikkels skikkelse. Ja. Jeg har lavet morgenmad, siger han og vender sig om for at gå ind til bordet. Lige lynhurtigt finder Kasper. Undskyld, jeg tænker stadig på det der benzin. Ja, det er sjovt. Lynhurtigt finder Kasper sine shorts, men han lader t-shirten ligge på gulvet. Jeg tager også et par shorts på fra skabet og tager Kasper i hånden på vej ind i køkkenet. Mikkel har ikke kun lavet bacon og røræg, han har også skåret frisk frugt ud og ristet brød. Kasper sætter sig på stolen ved siden af mig, mens Mikkel sætter sig over for os.
Hvad var det med jer i går aftes? Mikkel skrin er pisseirriterende, men jeg vidste, den ville komme. Nu husker jeg vel at bruge kondom. Du skulle helst ikke gøre min lille søster gravid. Han griner, men Kasper og jeg kigger bare nervøst på hinanden. Ja, det gjorde de jo ikke, Jan. Nej, det er altid sådan lidt ærgerligt, når det bliver sådan en graviditetshistorie. Ja, bestemt. Det håber jamen, jeg håber heller ikke, det er det. Kapitel 7. Kasper læner sig hen imod mig for at kysse mig på panden. Hvordan synes du egentlig, jeg ser ud? Spørger jeg stille, efter vi bare har ligget sammen i hans seng noget tid. Ja, det... Prøv lige at fortælle mig, jeg er smuk igen. Ja. Hvad mener du? Hans forvirrede tonefald tvinger mig til at sige det igen. Hvordan synes du, jeg ser ud? Er jeg pæn nok? Siger jeg, kan mærke en klump i halsen, der vokser i takt med, at ordene slipper ud. Et par tårer falder ned af min kind. Du er lækker. Du er mere lækker end Mikkel. Hvor mange gange mere lækker? 8 gange. Jeg tror du ikke. Mega klar. Så en gang til en gang, så er det bare bedre. Det kræver Kasper Smeichel. Ej, hvor du snakker mærkeligt. Stop. Undskyld, jeg forstår ikke lige, hvad der sker. Jeg forstår ikke, hvad der sker. Stop med at græde. Jeg bliver bare så emotionel. Det er nok, fordi jeg er gravid. Ja, det er nok, fordi jeg er i, måske i anden, første måned eller sådan noget. I første måned. Og, det er også den graviditet. Jeg har tænkt på den hele morgen. Jeg synes, du er fantastisk. Jeg synes, du er fantastisk. Jeg mener det. Jeg synes, du er fantastisk. Visker han ind i mit øre, mens han holder om mig med sin veltrænede arme. Hvorfor skulle der være noget galt med dig? Hans stemme er omsorgsfuld, og han holder om mig. Jeg hader den her krop. Min stemme knækker over. Kender du et film, der hedder Farlig Venskab? Byt krop med mig. Krop med mig, Kasper Dahlberg. Hvis du synes, at den krop er så lækker, så byt med mig. Jeg har planerne til maskinen. Jeg mangler bare nogle batterier, der er store nok. Og du har måske nogen i din bil. Ja. Hvorfor tror du, der gik med dig hen til bilen? Du havde nogle store batterier. Hvis du synes, at kroppen er så lækker, så byt med mig. Så synes jeg også fantastisk, så kan du overtage den. Jeg ved ikke, hvad det er. Så kan du køre herfra. Jeg synes, det er lort. Jeg synes, det er lort, krop. Nej. Stakkels Kasper. Ja. Også fordi, så hvis han går fra hende, så skal han gå ud og være sådan, hey Mikkel, det er ikke, altså, ja, men vi fandt, kunne ikke finde ud af det, nej, fordi at hun, din søster, hun er fucking syv. Ja, hun er mærkelig, ikke? Ja. Min stemme knækker over, et højt hulk undslipper mig. I stedet for bare at holde om mig, trækker han mig nu helt ind til sig. Hans ene hånd stryger mig over håret, mens den anden trækker mig op, så jeg sidder på hans skød. Selvom vi kun har datet i en måned, er det som om vi er kommet millioner gange tættere på hinanden. Mm. Der er kommet en våd plamage af tårer på hans hvide t-shirt. Alligevel lader jeg mit hoved blive liggende på hans brystkasse, mens jeg græder videre. Marie, jeg kan mærke, at der skal til at ske noget. Du ved godt, at jeg elsker dig, ikke? Mm. Han fortsætter med at stryge mig over håret, som om han ikke lige har sagt det. Jeg elsker også dig, græder jeg. Det er som om noget inde i mig er gået i stykker. Åh nej. Åh, det er forfærdeligt det. Ja. Ja. Hun er begyndt at trævle. Ja. Jeg skulle ikke have heddet i den neglerode. Det er som, det ikke sidder fast længere og tingene. Ding! Der er... Jeg er gået noget stykke ind i. Jeg elsker også dig. Det er også fedt det der med, at de har været sammen i en måned, ikke? Ja. Og så hun lige pludselig har vi hoppet i tid? Det må vi have gjort i det her kapitel, ja. Vi har sprunget en måned frem. Og så har de sådan et moment, hvor hun ligger, sidder og græder, og hun ikke kan lide sin krop. Og så han siger ikke noget sådan rigtigt til det, han siger bare sådan, du ligger. Og så hans move, det er så bare at være sådan, jeg elsker dig. Ja. Bare du holder din kæft. Nå, men så elsker jeg dig så. Du ved godt, jeg elsker dig. Ja. Nej, ved du hvad, du er så perfekt. Nej, vi skal have børn. At jeg elsker dig faktisk. Ja. Så perfekt er du. Så hold kæft. Ja. Men bare hold kæft.
Kommer lige til at tage det her. Jeg sidder lige og fucker. Der cutter med vennerne, mand. Med drengene. Man. Drengene kan høre dig på mikken. Det er som om, der er noget inde i mig, der går i stykker, og alting kommer ud på en gang. Mm. Jeg tror, du skal sove nu. Hans stemme er blid, og han visker det næsten ned i mit hår. Hans ånde dufter af mintpasteller, og blandet med duften af ham, er det med til at berolige mig. Mm. Langsomt ligger jeg ned ved siden af ham. Han virker som om, der og som en, der skal lige til at sige noget. Alligevel forbliver han tavs i lidt tid. Skal jeg ringe til Mikkel? Han lyder helt nervøs for, hvad jeg skal svare. Jeg nikker bare og nyder duften af hans pude. Han er også bare... Ja, bare ring til nu. Du kan bare dufte til mig, altså. Men det er ligesom om det her, det er... Det er meget bedre, jeg kan selv dyre det. Det dufter også af pude. Det er dig. Det er både dig. Men det er dig, når du sover. Du er så lidt... Du er så helt sovet. Ja. Det er meget bedre. Det er peak. Det er peak, Dolberg. Dolberg-duften. Ja, han rejser sig langsomt op og går ind i rummet ved siden af. Jeg kan ikke høre, hvad han siger til min bror i telefonen, men kort tid efter står Mikkel ved siden af Kaspers seng. Hvad så? Hvad sker der? Mm. Jeg rejser mig op. Jeg er stadig ikke færdig med at græde, så tårerne løber ned i mine kinder. Kom her. Mikkel breder armene ud, og jeg lader mig falde ind i hans favn. Du er bare aldrig hjemme, og I træner begge to hele tiden, siger jeg. Rodet. Men de forstår begge to, hvad jeg mener. Mm. I hvert fald kommer Kasper hen og krammer mig. Det er en rar følelse at stå med de to personer, jeg elsker højst, og føle mig beskyttet. Mm. Vi skal starte til EM, så vi bliver nødt til at træne, men du vil aldrig være i tvivl om, at vi elsker dig. Mikkels ord virker mirakuløst beroligende på mig. I hvert fald slapper jeg lidt mere af i hele kroppen. Ja, vi skal til EM. Vi skal til EM. Vi skal til EM. Ja. Danmark skal til EM. Dolberg, han har stået i baggrunden og hældt kloroform ud over sin pude. Ja. Så, jeg prøver lige duftet til pude. Ja. Ja, nu dufter den rigtig meget mig. Den dufter rigtig meget søvn nu. Ja. Dufter søvnigt. Kom, skal vi tage til EM. Kom, Mikkel, vi tager til EM. Ja. Vi spiller i Danmark. Kapitel 8. Jeg vågner ved, at nogen ringer på vores dørtelefon. Hurtigt er jeg oppe af sengen og lukker Kasper ind. Kort efter banker han på døren. Jeg ser ned af mig selv, og det går op for mig, at jeg kun har undertøj på. Shit! Alligevel åbner jeg døren, mens jeg forsøger at dække ved at lægge armene over mit bryst. Hvorfor er det, at han ikke må se det nu? Emilio! Jeg havde glemt, at jeg bestilte pizza. Ja, ja. Wow! Kasper ser op og ned af mig. Langsomt lukker han døren efter sig, mens hans taske lander på gulvet. Med faste skridt går han hen og presser min krop op ad væggen. Uden at bryde kysset, går vi ud i køkkenet, hvor han løfter mig op på køkkenbordet. Jeg holder om hans nakke, mens han står mellem mine ben. Jeg har stadig kun undertøj på. Jeg har ikke lige været hurtig ud i løbet at tage noget på. To sekunder. To sekunder. Kan lige tage noget jeg har givet mere tøj på. Ja, ja, ja. Men det er lige meget. Mikkel er ikke hjemme, så vi kan lave, hvad vi vil. Fuck. Stønner han og trækker sin egen t-shirt over hovedet. Det er første gang, vi ser hinanden efter EM sluttede. Ah! Satans også. Ej, hvor koldt. Ej, hvor nederen. Nå, okay. For både ham og Mikkel har haft alt for travlt, men det gør ikke noget. Han er kun blevet mere veltrænet, siden sidst jeg så ham. Langsomt begynder jeg at lade kysten bevæge sig fra hans mund og ned på hans hals. Inden jeg når videre, skubber han mig bagover, så jeg sidder med ryggen mod væggen. Først er jeg forvirret, men så forstår jeg pludselig, hvad han vil. Hvad vil han? Først kysser han mig bare, men da han når ned til min ene kraveben, begynder hans tunge at bevæge sig hen over min hud. Det er som om alt sidder i hele min krop, mens hans tunge langsomt flytter sig fra kravebenet. Uden at stoppe, åbner han BH'en med tungen. Han bruger slet tænderne. Sid nu stille! Sid nu stille! Jeg har lært... Du bare ikke... Det er som om alt sidder i hele min krop. Det er min rygsøjle ud. Uden at stoppe, åbner han BH'en og tager den af mig, så han kan fortsætte med at slikke hen over mine bryster. Jeg kunne mærke, at mine brystvorter blev helt stive under tungens bevægelser. De bliver helt stive. Kasper! Min stemme dør lidt hen i det, hans tunge fortsætter ned imod kanten af mine trusser. Shit, Dolberg! Du er alene med målmanden. Shit, Dolberg! Fuck, mand! Jeg stønner højt, mens han trækker dem af mig. Det hører fint. Han fortsætter og lader først tungen kærtegne mig, og derefter putter han den forsigtigt ind. Der findes jo ikke noget mere sexy, end at være sådan, er det godt? Ja, ja, ja. Jeg håber, det er okay. Er det lækkert? Synes, det er frækt? Synes, det er okay? Ja, jeg synes, det er frækt. Hallo, synes du godt? Er det okay, det her? Er det okay, det her? Er det her fint?
Er det her fint? Er det her fint? Er det her fint? Men var det ikke fint nok? Den bevæger sig lidt frem og tilbage, altså tungen. Men så trækker han sig væk igen. Jeg har virkelig savnet dig. Hans gråblå øjne studerer mig. Så begynder han at knappe sine bukser op. Det føles som en evighed, selvom det nok ikke tager mere end 2 minutter, før han også er helt nøgen. 2 minutter, det er alligevel... 2 minutter, om det er lang tid. Tøj, ja. Det er lang tid. Men han har altså noget compact wear. Ja. Kom lige fra træning. Skal jeg beholde benskinnerne på? Han læner sig langsomt frem for at kysse mig. Og det sidste stykke trækker jeg mig ind til mig. Først lægger han armene om min nakke, men efter lidt tid fjerner han dem igen. Jeg elsker dig, sukker han, mens han langsomt kommer ind i mig. Jeg elsker dig, mumler jeg, med fingrene flettet ind i hans hår. Ja, Julie er det flet. Sukker han, mens han langsomt kommer ind i mig. Det er sjovt, fordi når du har været væk til EM i så lang tid, I garanteret ikke har hånden ned, og så lige boet på dobbeltværelse og sådan noget, da jeg forestiller mig, du kom hjem, du ville komme helt sygt hurtigt. Ja, du ville komme, at du ville komme med sådan vildt meget fart på. Men du havde sådan virkelig smooth. Jeg havde ikke regnet med, at det ville være sådan, ligesom når man hælder, du ved, sovs, maling sådan, ud. Sovskanden. Ja. Sådan rigtig gaffelvenlig. Ja, sådan en rigtig flødesovs. Eller sådan en, du ved, en rigtig banase. Ja. En hjemmelavet banase. Det var mere sådan en... Det var mere sådan en, jeg havde forventet. Men jeg havde mere forventet sådan en... Du ved... Ja. Jeg troede, man nærmest skulle kunne høre det, faktisk. Har du set Scary Movie 1? Ligesom det. Det var sådan, jeg havde regnet med. Jeg havde regnet med at blive skudt direkte op. Jeg havde regnet med at falde af. Ligesom sådan en morterkanon. men det her, det er også fint. Det er også fint. Jeg har også savnet dig. Det er da godt. Ja, vi ses. Det var ligesom, om det var blød, imens du kom. Ja. Kapitel 9. Kysser han godt? Nå, det er Mikkel, der siger. Kysser han godt? Mikkel griner hen over sin tallerken med pasta pesto. Det er det rigtige, at flytte hjemmefra måltid. Pasta pesto. Mikkel Damsgaard i den her historie. Mikkel Damsgaard, du er blevet virkelig god her på det sidste. Hvad er du? Er du begyndt sådan, hvad at have det? Hvad spiser du? Hvad spiser du? Pasta pesto. Pasta pesto. Du skal huske at spille i Italien. Ja. Pasta pesto. Pasta pesto. Pasta pesto. Pasta pesto. Men ikke nede fra Emilio. Han kommer helt til uden bukser. Men pizzaen er god. Pizzaen er der er det værd. Der er det ikke med pasta pesto. Så meget. Pasta pesto. Pasta pesto. Jeg har fundet ud af, at det er rigtig sjovt at drille Kasper og mig med, at vi er sammen. Fuck dig. Jeg smiler, mens jeg giver ham fingeren. Det er helt underligt, at det er allerede et par måneder siden. Forhåbentlig. Ja. Tommelfingeren. Ja. Siden den træning, hvor Kasper kyssede mig. Jeg spørger jo bare, han er lidt af en simp. Mikkel griner og undviger kun lige den kugle. Det er jo et ord, der er opstået, mens vi har lavet podcast. Ja, simp. Ja, det er rigtigt. Ja. Shit, mand. Undviger getting old. Kun lige den kugle af køkkenrulle, jeg kaster efter ham. Marie, du ser bare så godt ud. Du er helt fantastisk i sengen. Mikkel undviger kun lige det æble, jeg kaster efter ham. Hey! Han ser fornærmet på mig, men grimassen holder kun ganske kort. Hvis du er så træt af os, hvorfor finder du så ikke bare selv en kæreste? Spørger jeg med en smil på læben. Kasper og jeg skal til fest, hvor han kommer og henter mig, så jeg skal egentlig skynde mig. Jeg vil have det vildt dårligt over for hende. Det er ikke sjovt at have en kæreste, der enten er væk eller træder, siger han stille. Okay, prøver du at blæme Kasper for at være kæreste med mig, eller hvad? Min stemme er skarp. Jeg er træt af, at Mikkel skal brokse over, vi sammen. Jeg har set, hvad det gjorde ved dig, er det eneste, han siger. Vi tænker du begge var to jo ikke. På den dag. Du var jo også væk. Du var også væk. Vi tænker begge to på den dag, hvor han hentede mig fra Kasper. Jeg var helt kvæstet efter at have grædt i flere timer. Jeg skal gøre mig klar til festen. Den dag. Den ene dag. Mm. Jeg græd for et helt år. På den ene dag. Jeg siger det irriteret og siger ikke engang på ham. Jeg har hængt den sorte kjole uden på skabet, fordi jeg ellers vidste, at jeg ville ende i en tøjkrise. Det tager heller ikke lang tid hverken at ordne hår, lægge makeup eller finde smykker. Efter en halv time kan jeg kigge mig selv i spejlet og være tilfreds med resultatet. Der kan jeg kigge mig selv i spejlet og være tilfreds. Ja. Jeg er ikke glad. Okay. Jeg er ikke glad for det. Ja, ja. Men jeg er tilfreds. Okay. Det er fint. Så blev det. Det er fint. Jamen, så blev det ananasen igen. Så er det det. Det er det, vi så er det ananas-hat med ananas-brillerne af skjolen. Igen. Så er det det, vi gør. Ja, ja. Det er det eneste, der matcher. Ja, ja. Det er det eneste, jeg har, der matcher. Jeg kan ikke få ananas-brillerne.
en lille ananas hat ja. På mit hår. Ja. Og der er også en lille ananas hat på. Ja. Og så selvfølgelig ananas kjolen. Og ananas skoene. Som egentlig bare har to ananaser, jeg har udhulet. Bare stukket. Ja. Du ser godt ud. Mikkel står pludselig ved siden af mig. I know. Ja, det ved jeg det godt. Så er det helt eksotisk ud. Ligesom du kommer fra en anden ø, eller fra en anden del af verden. Det er virkelig flot. Men på en upassende måde. Mikkel står pludselig ved siden af mig. Hans stemme lyder undskyldende, og jeg ser han på ham. Han har en sko kasse i favnen. Hvad er det? Spørger nysgerrigt. Han rækker bare æsken frem mod mig og gør tegn til, at jeg skal åbne den. Mm. Indeni ligger der et par sorte stiletter med en bred sølvfarvet hæl. De passer perfekt til mit outfit. Ja, det gør. Ja, det gør så. Tak, Mikkel. Jeg stiller skoene på gulvet og giver ham en lang krammer. Undskyld det før, siger jeg efter lidt tid, mens vi stadig står med armene om hinanden. Undskyld selv. Det var bare åndssvagt. Jeg træder lidt væk og nikker. Mm, det var det. Pludselig ringer døren. Det må betyde, at Kasper er hele døren. Hallo? Hallo? Ja, det er døren. Er der nogen, der kan åbne mig? Er der nogen, der kan åbne mig? De må betyde, at Kasper er her. På bare tager løber hen for at sige, at jeg kommer ned. Faktisk skal jeg lige til at gå ud af døren. Hey, du glemte dem her. Han holder skoene frem mod mig, og vi griner begge to lidt af situationen. Jeg glemte sko. Ja. Med sko i hånden og bare fødder løber jeg ned ad trappen. Nej, tag det på. Ej, hvor er de flotte. Nå, ja. Det er en flot håndtaske. Kan lige lægge min smøger. Læbe til telefonen. Så er jeg klar. Nå, hvad for nogle sko skal jeg på? Ananaserne. Ananaskoene. Udenfor står Dolberg foran sin Porsche. Han står stadig under sko af Dolberg. Det ville have været ret sejt, hvis jeg ikke allerede havde set Porschen en million gange før. Det er lidt et akavet øjeblik, hvor Kasper ser op og ned af mig, mens hans ansigt langsomt bliver rødt. Wow, visker han og gør store øjne. Du ser fantastisk ud. Han rækker sin hånd frem for, at jeg skal tage den, og det gør jeg. Hans jakkesæt sidder godt. I forhold til det afslappede træningstøj, han ellers har på, er det her fantastisk. Hans jakkesæt sidder nærmest, som om der er syet til ham, hvilket det nok også er. Nå. Du ser vildt godt ud, siger jeg, da vi begge to sidder i bilen på vej derud. Det er ikke ret langt, så det tager kun et kvarter i bilen, men det føles som en evighed, hvor jeg ikke kan kysse på ham eller bare røre ved ham rigtigt. Rører ved mig rigtigt? Jeg har savnet dig siden sidst, mumler han, mens vi kysser intenst. Vi holder på parkeringspladsen ude foran, og Kasper ligger halvt over mit sæde, så han kan kysse mig. Den ene hånd finder ned til mit bryst, hvor han begynder at massere forsigtigt. I kysser lidt meget, den her historie. Ja, det gør de. Men det gør man jo. Ja. Det er rigtigt nok. Ikke endnu, siger jeg, skubber ham væk, for derefter stiger ud af bilen. Hurtigt kommer Kasper løbende efter mig med et smil på læben, i det han tager min hånd. Endnu? Han lyder nærmest allerede forventningsfuld. Kommer Mikkel egentlig ikke? Alle andre forhold kommer jo. Alle forhold, trænerne og deres kærester kommer for at fejre, hvordan det gik med EM. Jo, men han er bare lidt forsinket. Der var et par ting, han skulle nå. Mm. Siger jeg og klemmer Kaspers hånd, i det vi træder ind i lokalet. Næsten alle er allerede kommet. Der står en del og snakker i det ene hjørne, men nogle andre er i gang med at lave drinks. Fordi de laver deres egen drinks. De laver deres egen drinks. Ja, det gør de. Til den her kæmpestore EM-fest. Ja. Hvor de simpelthen har vendt landet, sindstemning, ud af dyb depression til enorm eufori. Så kommer de til en kæmpe fest. Danmark betaler. Ja. Fri bar. Selvfølgelig laver du sådan en drinks. Ja. Det var sådan en slatfest. Ja, ja. Hvem er det? Må jeg tage noget af den her topform? Hvem er det? Er det din topform? Er det din Michael? Ja. Bare tag. Du tager bare. Efter han står hænder, mand. Michael, kan du åbne den her? Det er jo toppen af den. Det er en plastikflaske. Øl! Inden vi når hen for at hilse på nogen, trækker Kasper mig ind til sig og kysser mig blidt. Mm. Nå, nu kommer der en helt ny, smuk, blond mand her i kapitel 10. Kapitel 10. Jeg fatter ikke, at du har scoret Damgaards lillesøster Dolberg. Simon Kjær kommer gående over mod os. Hans kone, Elina, er ikke sammen med ham. Men jeg spottede hendes lyse hår. De har sådan et Will Smith. Ja, og Jada forhold. Ja, hans sammen. Kone er ikke sammen med ham. Nej. Han er sammen med hende. Ja, er sammen hun er ikke sammen med ham. Hun er ikke sammen med ham. Ja. Men jeg spottede hendes lyse hår tidligere, så hun er her også. Kasper griner og giver Simon et venskabeligt puff i siden. Hvor er Damsgaard egentlig? Simon ser sig omkring. Men sjovt nok kan han ikke finde ham. Han kommer lidt senere. Dolberg smiler og tager min hånd. Hvor er Elina? Kasper ser sig om. Hej.
En lyshåret pige med et kæmpe smil på læben kommer gående hen imod os og tager Simons hånd, da hun når helt herhen. Et kæmpe permanent smil på læben. Ja. Hej. Jeg ved ikke, hvad der er i de drinks. Det klister. Simons hånd, da hun når helt herhen. Jeg har kun mødt hende én gang før, men hun virker rigtig sød. Simon går lidt hen til baren og kommer derefter tilbage med to drinks. Hvad er det? Jeg ser spørgende på Simon, der bare trækker på skuldrene og blinker til os. Kasper bunder hurtigt sin, mens jeg drikker min i små slurke. Den er virkelig stærk. Simon og Alina går lidt væk for at snakke med nogen af de andre. Og Michael kommer hen over for os. Det er fedt. Jeg elsker det her. Ja. Jeg elsker det. Det er fedt det der med, at de står og så kommer de hen og siger, nå hej, hvad så, hvordan går det? Hvad er det her, vi drikker? Og så drikker de det, og så går de. Kan ikke. Jeg er kaptajn hele tiden. Ja, fordi der er en masse pause, hvor de bare står sådan, ja. ikke siger noget. Nå, hvad kan I godt lide? Du er 16, hvad kan du godt lide? Fodbold. Fuck, det var godt. Jeg kan også godt lide fodbold. Ja. Okay, så vi er enige om det. Fodbold. Nu kommer Michael over mod os. Hej! Han smiler til mig, og Dolberg giver Dolberg sin hånd. Du er sgu da Damsgaards lille søster. Han ser forvirret fra mig til Kasper og ned på vores hænder, der holder ham hinanden. Ja, siger jeg. Jeg har mødt alle de andre før, men det virker ikke som om, at det er gået op for dem, at vi er et par. Mens jeg snakker lidt med Schmeichel, står der egentlig. Schmeichel. Med Schmeichel. Schmeichel. Går Dolberg hen for at snakke med nogle af de andre og hente et par drinks. Hvor lang tid har I været sammen? Spørger han. Det er lidt sjovt at se, hvordan alle de andre på holdet interesserer sig for os. Det er lidt spændende. Det er som om, at hele rummet... Nå, fordi han begyndte at spille lort. Ja. Han har spillet lort de sidste 8 måneder. Spil hele helvede til! Spil godt, det er dårligt! Nå. Et par måneder efterhånden, siger jeg, det er underligt, at vi allerede har været sammen så længe. Michel får øje på julemand, der ser ud til at ville tale med ham. Så han smiler undskyldende til mig og går over til julemand. Jeg tror faktisk, altså, det er sådan, man skriver Michael, men fordi man ser det så mange gange, og der ikke står Kasper foran. Er det ikke SCH? Det vil jeg sige. Nej, er det ikke Michael? Er det? Nej, det tror jeg sgu. Jo, det er ikke SCH. Jo, det er det. Det er Michael. Ja, ja. Michael, ja. Ja, ligesom... Jamen, det er rigtigt. Der mangler en... Ja. Michael. Ja. Der står bare Michel. Michael Jackson. Er du okay? Dolberg kommer hen med 2 kopper i hånden, hvor han rækker mig den ene. Kopper. Han går bare, jeg går bare hen nogle drinks, kommer tilbage med 2 kopper. Mm. Det er din chatfest. Kaffekrus. Hvad hedder det? Forsamlingshus, er løbet tør for glas. Så, så jeg tog de her kaffekrus. Men det er, du ved, det er rom og cola. Du ser lidt bleg ud, siger han nervøst og tager en tår selv. Jeg har det fint. Jeg tror bare, jeg er lidt svimmel, siger jeg, og lægger mærke til, at det snorer lidt i hovedet. Åh, oh, nej. Det er ondeligt. Jeg har kun drukket én drink. Det plejer at ikke at få det sådan her af. Simon Kjær, fucking dyrktigt. Jeg ryster den mærkelige fornemmelse af mig. Vil du ikke lige sidde lidt ned? Hurtigt henter han 2 stole, før hovedet også var. Hun er en stor bi. Han henter lige 2 stole. Du kan sidde på dem her, jeg har. Jeg kan ikke finde ud af, hvilken vej hun falder. Nej. Før hovedet når at svare. Mens jeg står og venter på, at han kommer tilbage, kan jeg mærke en underlig prikkende fornemmelse over det hele. Der er et eller andet galt. Det føles som, at alting forsvinder omkring mig, og lydene bliver lave. Musikken og stemmerne bliver kun lavere og lavere. Det sidste, jeg hører, er Dolbergs stemme. Maria! Alt omkring mig bliver sort, i det jeg rammer det hårde gulv. Stop! Det er en cliffhanger, Jan. Ja, det er det. Det skal jeg da lige love for. Er hun død, eller er der stadig 22 kapitler tilbage? Det ved jeg ikke. Det kan være, at den laver en Game of Thrones. Ja. Ja, så slipper vi altså historien for nu. Resten må du høre i næste afsnit. Husk, at du kan følge sløjtlæsning på Podimo, Spotify, Apple Podcast. Ja, faktisk samtlige steder, du hører podcast. Hvis du gerne vil støtte sløjtlæsning, så er den bedste måde at dele podcasten med dine venner. Eller ved at skrive en anmeldelse af den på din yndlingsplatform. Så ved algoritmen nemlig, at det er god stof. Sidder I derude på en historie, som I gerne vil have læst højt, som I enten selv har skrevet eller læst, så hold jer ikke tilbage. Find os på Facebook eller Instagram. Send den til os hurtigst muligt, så lover vi at kaste os over den i et kommende afsnit. Tusind tak, fordi du lytter til sløjtlæsning.